er lidt koldt herinde. Pernille lover mig en kasse med koldskål, hvis jeg kan gætte, hvor mange kasser koldskål der er i alt. Melorme. Åh, nej. Hej, jeg hedder Malte, og jeg er 11 år, og jeg elsker koldskål. Hvordan spiser du din koldskål? Knuser du kammerjunkeren, eller putter du dem hele i? Skriv det lige ned i kommentaren. I dag skal jeg ind og se, hvordan man laver koldskål fra bunden. Hej. Hej, er det dig, der er Malte? Ja. Er du klar på at komme op og tappe noget koldskål? Ja. Ja. Så det første, vi skal, det er, at vi skal ind og have noget tøj på herinde. Det bedste, der kan ske i dag, det er, at jeg får en masse koldskål med hjem. Så er du super perfekt og klar til at komme i tapperiet. Frisk tappet koldskål. Det bliver ikke friskere det, og det smager bedre, end når man køber det. Fordi når det er helt frisk, så spreder vaniljen igennem. Hvor mange kan der komme ud? Hvor mange laver I sådan om dagen? Jamen i dag har vi lavet 14 eller 15.000 skal vi lave i dag. Okay. I morgen skal vi lave 45. Det er jo faktisk solen, der bestemmer, hvor meget vi skal tappe koldskål. Men hvis der er rigtig fint vejr i rigtig lang tid, så tapper vi 100.000 om dagen. Koldskål minder mig om sommer. Jeg elsker koldskål. Og når det er sæson for koldskål, så spiser jeg den nok 2-4 gange om ugen. Der er lidt koldt herinde. Og her er koldt, ja. Her er jo ligesom et køleskab nede. Det er under 5 grader, og jeg har shorts på. Hvis vi nu laver en lille konkurrence sammen, dig og mig, så kunne det være, du kunne vinde nogle koldskål med hjem. Skal vi det? Ja. Pernille lover mig en kasse med koldskål, hvis jeg kan gætte, hvor mange kasser koldskål der er i alt. Hvor mange kasser koldskål tror du, vi har her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det er 780. 418. Nej, 428. 528. 556 gange 2. Det er 1.112. Og så... Jeg tror, der er 3.800. Det er lidt forkert. 2.448 kasser. Det regnestykke, det havde jeg aldrig regnet ud. Nej. Noget af det, som også er vigtigt i koldskål, det er det, man putter i. Jeg vil finde ud af, om der er noget, der er bedre at putte i end kammerjunker. Vi skal smage alle de her 5 slags toppings. Havregryn. Det smager fint. Melorme. Er de levende? Ej. De er jo levende. Det smager ikke særlig godt. Og tredje ting, det er... Hindbær. Det tror jeg kommer til at smage okay. Det smager ret godt. Chokolade. Det tror jeg kommer til at smage meget godt. Det smager ret godt. Jeg tror, jeg er lidt nervøs for den sidste. Jeg håber i hvert fald ikke, det er fisk. Kammerjunker. Altså, det er jo bedre end alt det her til sammen. Kammerjunker, det kan ikke blive slået. Et kammerjunge, det smager bare bedst i koldskål. Det koldskål, vi laver, det indeholder kernemælk, og det indeholder tykmælk. Og den saft, vi tilsætter, den indeholder æg og citron og vanilje. Arla koldskål med æg for fritgående høns. Og der er 1200 kilo i. Nu gætter du ikke den der kassekonkurrence der. Men hvis du nu har hørt rigtig godt efter, kan du så huske, hvor mange kilo, der var i de der æggetønder deroppe? Det var et eller andet omkring... Jeg tror, det var... Var det ikke 1.200? Det var skide godt. Så vandt du alligevel en kasse koldskål. Jeg skal hjem og spise rigtig meget koldskål. Hvis du kunne tænke dig at se mere ultraægte, så klik lige her. Kom nu. Tryk nu.